Det er formiddag i Maputo, hovedstaden i Mozambique. Selvom der er masser af trafik og folk på gaderne, så bor mere end 60% af landets 22 millioner indbyggere på landet. Derfor er også 80% af arbejderne i Mozambique landarbejdere, og mange af dem er kvinder. I dag får landarbejderne på bananplantagen Bananalandia besøg af fagforeningskvinden Clara. Hun arbejder for Comutra, en organisation for kvinder i fagbevægelsen, støttet af 3F. Primeiro dizer que Comutra é o Comitê da Mulher Trabalhadora. A tarefa principal do Comutra é velar por os assuntos de interesses específicos das mulheres trabalhadoras. Bananplantagen ligger 2 timers kørsel fra Maputo. Det er her landarbejderen Maria arbejder. Hun er ved at gøre sig klar derhjemme inden dagens arbejde. Maria er fraskilt og mor til 9. Hun arbejder 6 dage om ugen, 48 timer, og har en månedsløn på ca. 250 kroner. Mindre end prisen for en mobiltelefon. Og så er Maria aktiv i Comutra og fagforeningsaktivist på Bananalandia. E no âmbito do projeto da 3F, a função principal é fortalecendo o papel do movimento sindical na promoção da democracia e no combate à pobreza absoluta. Clara er en af Comutras undervisere. Hendes vigtigste opgave er at opsøge virksomheder og de kvindelige ansatte og undervise dem i deres rettigheder og pligter på arbejdet. Mobilizamos as mulheres para o seu engajamento no trabalho, o seu engajamento na liderança sindical. Nós mobilizamos as mulheres para saberem as boas práticas de trabalho, mas essencialmente falamos dos direitos e deveres dos trabalhadores. Bom dia! Bom dia! Bom dia a todas! Bom dia! Viva o trabalhador organizado! Viva! Viva a trabalhadora organizada! Landarbejderen Maria har været på kursus hos Clara i Comutra. Kurser støttet af 3F. Her har Maria lært om sine rettigheder, om overarbejde og mindsteløn, og kurset har også givet selvtillid. Derfor har Maria gået aktivt ind i fagforeningsarbejdet her på plantagen. Clara har fået sat diskussionen i gang. Maria og kvinderne diskuterer løn og arbejdsforhold. Ved at slutte sig sammen i fagforeningen har de i det mindste sikret minimumslønnen. Nós sempre viemos aqui, formamos kapacitet. Obrigada. Obrigada. Mødet er slut. Kvinderne skal tilbage i marken og gøre dagens arbejde færdig. Clara skal videre til næste virksomhedsbesøg på en sækkefabrik nær Maputo. Nós educamos o trabalhador também sobre a higiene, saúde e segurança no trabalho. Temos casos de trabalhadores que estão a operar com produtos tóxicos, produtos químicos que atentam à saúde do trabalhador. Eles devem saber como manusear esses produtos. Temos casos de empresas que são obrigadas a fornecer material de proteção ao trabalhador. Temos que ensinar ao trabalhador como usar esse material e qual é a vantagem de usar o material. Clara har undervist fabrikkens tillidsfolk i sikkerhed på arbejdspladsen. Efter sin rundtur holder Clara møde med kvinderne i fred og ro uden for fabrikken. Gennem Comutras kurser har op mod 9.000 kvinder lært om deres rettigheder på arbejdsmarkedet. Det er en del af 3F's strategi for at bekæmpe fattigdommen og styrke den demokratiske fagbevægelse i det sydlige Afrika. Muito obrigada. Obrigada, com mais tempo vamos chegar. Obrigada. Obrigada mesmo. Até a próxima. Det er sidst på eftermiddagen. Mødet er slut. Clara skal tilbage til Maputo, inden mørket lægger sig som et sort tæppe over byen. Mozambique er et af verdens fattigste lande,
og folk bliver i snit ikke mere end 41 år. Den triste statistik skyldes især, at 12,5% af den voksne befolkning er smittet med HIV. Derfor er det ikke kun løn og arbejdsforhold, der tæller. Comutras tillidsfolk skal også lære at være aktive i forhold til HIV og AIDS. Nós educamos o trabalhador na matéria do HIV/SIDA. No mercado de trabalho moçambicano, são muitos trabalhadores que são vítimas desta doença. Clara er taget ud til et af Maputos markeder. Comutra organiserer kvinderne, der arbejder i de små boder. Comutra og Clara holder også kurser for tillidsfolkene herude på markedet. Tillidskvinden her har blandt andet lært at gribe aktivt ind over for medlemmerne, når emnet er HIV og AIDS. Já não aparece ninguém a padecer aqui, porque eu tenho ajudado dizendo, se você não se sente bem, vai para o hospital, faz o teste e não diz a resposta a mim. Diz quando a gente diz que alguém está com SIDA, é porque já tem a associação das várias doenças que estão a manifestar. Essa pessoa, o seu estado de saúde já está debilitado. Quer dizer, nós vimos essa pessoa fraca, essa pessoa murchada, essa pessoa com dificuldades de ter uma vida normal. Stemningen er god, selvom emnerne er alvorlige. Comutra nyder respekt blandt medlemmerne. Og som altid, når Clara kommer på besøg, slutter mødet med sang og dans.